Tønder Nær TV har her med fornøjelsen at præsentere uddelingen af Tønder Kommunes sociale virksomhedspris på 25.000 kroner i år 2011. Dette fandt sted den 8.11.2011 i Løgum Klosterhallen. Æresbeviserne blev overbragt af formanden for arbejdsmarkedsudvalget i Tønder Kommune, Carsten Dinesen Andersen. Det var på denne aften, at alle interesserede samt forskellige arbejdsgiver kunne komme og fejre denne begivenhed. For uden at hædre de, som modtog den sociale virksomhedspris, var det også et forum for udveksling af kontakter imellem arbejdsgiver og arbejdstager samt andre aktører inden for arbejdsmarkedet. Carsten Dinesen Andersen fortæller os lidt om baggrunden for den kommunale virksomhedspris. Vi vil også høre lidt om de forskellige aktører, som var til stede denne aften. Hvorfor er LBR og Tønder Kommune indstiftet denne pris? Det har vi, fordi vi ønsker at påskønne de gode initiativer og det rummelige arbejdsmarked. Vi ønsker at synliggøre gode resultater til inspiration for andre. Ved at udvise socialt ansvar er erhvervslivet med til at åbne døre for mennesker, som ellers har svært ved at få adgang til arbejdsmarkedet. For eksempel på grund af nedsat arbejdsevne eller sygdom efter en ulykke. Med social ansvarlighed kan erhvervslivet være med til at fastholde mennesker på arbejdsmarkedet. Mennesker, som ellers er i fare for at ryge ud. Med social ansvarlighed er erhvervslivet med til at skabe et mere dynamisk og differentieret arbejdsmarked til gavn for os alle. Det er, som borgmesteren også var inde over i sin indledning, en vigtig samfundsopgave. I vedtægterne for prisen står, prisens formål er at fremme den sociale arbejds, sociale indsats i virksomheder beliggende i Tønder Kommune. Prisen skal synliggøre og anerkende de gode initiativer og løsninger. Prisen uddeles hvert år til en virksomhed, som gør en særlig indsats for det rumlige arbejdsmarked. For eksempel ved at fastholde medarbejdere, som var eller i fare for at miste jobbet. Integrere personer, der har svært ved at komme ind på arbejdsmarkedet. Forebygge eller nedsætte sygefravær på virksomheden. Ansætte medarbejdere i job på særlige vilkår eller i flexjob. De gode eksempler på løsningen af denne samfundsopgave ønsker vi at anerkende og synliggøre med den sociale virksomhedspris. Og vi vil gerne kvittere for dette med virksomhedsuddelingen. Prisen er på 25.000 kroner og udgives én gang om året til en eller flere virksomheder. I år er det anden gang, vi skal uddele prisen. Og ligesom sidste år har vi denne gang fundet to vinder. To virksomheder, som deler prisen i. De to prismodtagere er Bedste Børnecenter og Bredebro Idrætscenter. Valget af prismodtagere er truffet af arbejdsmarkedet og LBR-kammer. Men det er borgere og erhvervslivet, der har indstillet kandidaterne til prisen. Jeg vil gerne have lov på Bedste Børnecenters vegne at sige tak til udvalget for beslutningen. Jeg vil også sige tak til bestyrelsen, fordi de indstillede os. Jeg synes, det er et fantastisk skulderklap til personalet og til mig som leder. Og så vil jeg fortælle jer, at det har været en drødhård uge. Sidste tirsdag formiddag fik jeg en opringning, og jeg skulle tid stille. Og dem, der kender mig, ved, hvor svært jeg har ved det. Jeg er stolt, og jeg er glad på personalets vegne, men også på egne vegne. Og det er rigtig vigtigt for mig at fremhæve hele min personalegruppe. Jeg ser mig selv som en dirigent i et godt orkester. Jeg svinger stokken. Det kan misforstås, men det bliver svunget på en god måde. Så har jeg nogle mennesker med mange forskellige instrumenter, og vi kan spille sammen. Og vi tager imod nye mennesker, der kan spille med.
For nogle gange mangler vi en fløjte, nogle gange mangler vi en trompet. Og det skal bare fungere rigtig godt. Jeg kan fortælle, at den sidste, vi har ansat i flexjob, da han er været ved os i 3 dage, så kom han forbi mig, og så siger han, jeg synes lige, vi skal gøre sådan og sådan. 3 dage og have en stor vildfølelse for en virksomhed, det synes jeg er flot. Vi er 18 ansat. Rikke sagde godt nok noget mere. Hun ved ikke lige, at jeg har ansat en mere i et vikarjob med os. Der er 4 i flex, 1 jobtilskud, 1 jobpraktik. Og så har vi faktisk også pædagogstuderende og PAU-elever for tiden. Så vi er åbne for rigtig mange. Så jeg vil gerne sige tak for prisen. Jeg vil gerne sige, at det her det er et fantastisk også punktum for mig. Efter 23 år skal jeg til at gå andre veje fra 1. januar og være områdelærer for Løven Kloster. Så jeg siger farvel til en institution, som jeg ved fungerer fantastisk. Tak skal I have. Tak til Rikke Døjs og tak til Anne Bønke. Og så er det Bredebro Idrætscenters tur. Jamen, jeg vil også godt sige tak for det. Og jeg vil sige, at jeg er rigtig stolt, fordi det er vores medarbejdere, som indstiller vores til den pris her. Samtidig skal det også siges, at ugen den kunne det selvfølgelig ikke lade sig gøre. Hver gang vi kommer en ny an ind, så har vi noget behov, som vi skal tage hensyn til. Og det er de super gode til at følge op over og tage hensyn til deres nye kollegaer. Og jeg kan kun opholde jer til at gå i brug af den ordning her. Det ligger nok udkommet nu i. Så det er bare sammen med mål. Tak for. Ja, tak. Det er jo tak til Andreas Johansen og til Flemming Hjort. Og et stort tillykke til begge virksomheder. Tak for jeres flotte indsats helt til. Tak skal I have for det. Hvad synes du om den her informationsaften? Jamen, det er rigtig fint, og det er god mulighed for virksomhederne, de kan komme ud og høre om det, og så vi kan bruge de unge mennesker, der går rundt og er klar til at have en masse energi og engagement for at komme i arbejde igen. Jeres pris, som du har været med til at få, hvor bringer det dig hen? Jamen, det betyder jo bare, at vi gør noget godt ude i Bedested, og at vi er på rette vej, og det er da fint, at vi kan komme her og lære de andre, hvordan de også kan gøre det, så de kan få gode idéer for os af. Tillykke med prisen. Hvad synes du om den her informationsaften? Ja, tak for tillykket. Jeg synes, det er en rigtig god aften at få nogle informationer, som mange af dem har kendt noget til. Men det vil være rigtig dejligt, hvis det er andre, der er kendt til, fordi der er så mange mennesker, der har brug for at komme ud og arbejde. Kan du bruge nogle af de ting, du har lært af det her videre i dit videre arbejdsliv? Jamen det kan jeg jo. Altså jeg har jo et godt samarbejde med jobcenteret, og det kan jeg jo fortsætte med, og det kan jeg udbrede. Og nu skifter jeg jo ind i en anden position her fra 1. januar, hvor jeg har 6 institutioner under mig, og der tænker jeg, at der kan jeg trække nogle af de samme ressourcer ud, som jeg har gjort i Basic. Først tillykke med jeres pris. Jeg vil så også spørge om, hvad I synes om den her informationsaften.
Jamen, jeg synes, det er positivt, og vi har haft stor glæde af de ting, som de snakker om derinde, og det håber vi også, dem, der er lyttet i aften, kan få. Hvorfor har du lavet indstillingen? Jamen, det synes jeg da, fordi med dem, vi har her nu i arbejde i dag, de gør det godt i dag, og derfor kunne det så komme flere til. Efter i aften, kunne I så finde på at tage flere elever eller praktikanter ind i jeres virksomhed? Jamen altså, hvis vi har et behov for nye medarbejdere, så vil vi helt klart kigge den vej igen. Vi har 3 ud af 5 medarbejdere, som er kommet ind den vej nu, så det vil vi helt klart gøre igen. Hvad synes du om aftenen her i aften? Jamen indtil videre synes jeg, det er et fint arrangement. Altså det er meget informativt. Og jeg synes da indtil videre, at nogle steder vi prøver at få en aftale i gang, at jeg tror da nok, det er en af for vores. Så indtil videre synes jeg, det er et fint arrangement. Det vil sige, at du kan bruge nogle folk, eller nogle elever, eller praktikanter? Det bliver nok nogle praktikanter, ja. Hvordan har din aften været her? Har du fået nogle kunder ind, så at sige? Nej, jeg er ikke kunder. Jeg er bare glad for, at vi kan få lov til at få budskabet ud til virksomhederne i Tønder Kommune. I de muligheder, der er i at bruge altså de støttemuligheder, der er som omkring praktik eller job med løntilskud ved de folk, der går ledige i kommunen. Så vi kan bruge kommunen eller virksomhederne fremadrettet på det. Jeg synes, den har været rigtig interessant. Det har været meget givende. Der er kommet nogle gode informationer frem, som vi bestemt kan bruge fremover også i virksomheden. Hvad synes du så om prisen, der blev uddelt her i aften? Var det noget, I også kunne tænke jer fremadrettet måske at byde ind på? Jamen det tror jeg da helt klart. Vi vil da forsøge at komme med i kapløbet om prisen en anden gang. Det er der slet ikke i tvivl om. Nå. Jeres virksomhed, har I elever, tager I elever ind? Ja, det gør vi. Vi har både kontorelever og også lærlinge. Så det er noget, vi bruger rigtig meget. Jeg synes, det har været en fin informationsaften. Der er kommet rigtig mange ting frem her, og jeg tror, at der er mange af de virksomheder, der har været her, der har kunnet tage noget af det her med hjem. Og vi håber selvfølgelig på, at man også kigger på lærlinge, og ikke kun på dem med det sociale ansvar, fordi vi er jo fra EUC Syd, og vores primære område, det er jo almindelige lærlinge inden for de tekniske uddannelser. Det er rigtig godt. Det er rigtig fint, og det har det der sociale sigte, der er vigtigt. Det bliver godt. Det er jo helt klart. Når du så hører sådan nogen fra Dansk Stål i Ryoka, der er egentlig sådan meget jordnært fortæller om, hvordan man egentlig tager folk ind, det synes jeg er genialt. Det kan jeg godt lide. De sørger for, at min skat den bliver mindre, med jo ældre jeg bliver. Folk kommer i gang. Jamen det er da flot, at ting, du gør jo den måde, at der er nogen, der engagerer sig, og at det også bliver belønnet. Det er jo altid også. Kunne du finde på at tage nogle praktikelever ind i virksomheden efter i aften? Ja, det er det, vi arbejder lidt over, min kollega og mig, og se, om det er det, vi skal. Det er godt, vi pludselig lidt med jer. Hvad synes du om den informationsaften? Jamen, jeg synes, det er godt. Jeg synes, at det har været fint, at man har kunnet skaffe så mange virksomheder til at komme her i dag. Det ser man ikke tit. Altså fra klokken 6 til klokken 10 om aftenen, der vil de fleste nok slappe af og holde fri. Hvilke forventninger har du haft til i aften, at de bliver indfriet? Ja, det synes jeg. Det, at vi uddannelsesinstitutioner kan komme i en tættere dialog med vores virksomheder, det er jo sådan en basis for i hvert fald at få nogle elever og nogle praktikpladser etableret efterfølgende. Så den her aften synes jeg i hvert fald indfrier mine forventninger til fulde. Det er helt sikkert. Absolut interessant, fordi alle de forskellige emner, det har været på banen, og de forskellige muligheder også. Nu det her, hvor det var netværk og sådan nogle ting, der, det synes jeg, det er den sparring, man som siger får ved netværksarbejde og sådan noget. Så. Er du kommet frem til nogle overvejelser om en praktikant eller en elev? Det er nok mere, hvis de har været ude i ledighed, eller ja, hjælpe et menneske og vej igen. For det er jo ikke altidens ens betydende med, at man gør måske mange ting selv, men det er måske den lille hånd i ryggen, det hjælper til, at man kommer videre.
Jeg kan ikke hjælpe direkte, fordi jeg er ikke en, der kender alle ordninger, men jeg kan hjælpe til, hvem man kan kontakte. Jeg kan hjælpe til med at finde virksomheder, man måske kunne spare med omkring, hvordan man så lige kunne gøre det i praksis. Ja, jeg tror, det er det, jeg lige i første omgang ville kunne hjælpe med. Hvor I ligger forskelligheden i Route 25 og for eksempel jobcenter, som I samarbejder med? Det, der ligger jo i Route 25 og Route 25, det er, at vi prøver at hjælpe kommunerne med noget coaching, noget sparring, noget uddannelse til, hvordan man ser sådan et helhedssyn og målretter på borgeren. Så selve projektet er ikke en, der behandler borgerens sager. Vi har for eksempel ikke CPR-nummer inde hos os, men det er udelukkende kommunen, som har hele sagsforløbet og er sagsholder i det her. Det, der ligger i det her, hvor man så kigger på og siger, hvad ligger der af myndighed, hvad ligger der af CPR-nummer og andre ting, det er sådan, at hele projektet er evalueret af Rambøll, og i forbindelse med det, jamen, der leverer kommunen data efter datatilsynets regler, sådan at Rambøll efterfølgende kan prøve at lave nogle målinger på at sige, når man laver den her målrettede indsats med borgerne i centrum, gør det sådan en forskel i forhold til at lave sagsbehandling, som man for det meste gør rundt omkring kommunerne. Så forskellen i det her, det er simpelthen at målrette det og koordinere det mellem de enkelte dele af kommunen, med uddannelsesinstitutioner, med virksomhederne. Så det er det, der ligger i det. Men selve myndigheden, det er kommunen, uddannelsesinstitutionerne, hele vejen igennem. Prisen, som du har givet her i aften, hvad er baggrunden bag ved prisen? Jamen, det er, at Tønder Kommune har mange borgere, som er på kanten af arbejdsmarkedet, og dem skal vi have tilbage på arbejdsmarkedet. Det skal vi gøre en ekstra indsats for, og det skal vi præmiere de virksomheder, der gør det, og samtidig med gøre andre opmærksom på, at vi har det problem, og det er en udfordring. Og det vil vi opfordre dem til indirekte af den måde også at være med til at tage det sociale ansvar for at få folk. Det er lidt fjernet fra arbejdsmarkedet. Folk, som har andre problemer end kun det at være ledig. Hvad synes du om aftens forløb? Vi er meget godt tilfredse, at vi har fået så mange folk herhen til det, at deltage i det her møde for at få information, og til vi kunne give information om det. Det drejer sig om, det var det, vi brænder for, og det var det vigtigt for kommunen. Jamen, jeg synes, det har været rigtig dejligt, at der har været så mange virksomheder, som er kommet ud og har været med på aftenen. Og vi har fået nogle budskaber ud til de virksomheder, der har været her. Selvfølgelig også rigtig vigtigt at få fat i alle dem, som ikke har været her, og det håber vi at nå via pressen eller lignende. Er der nogle ting, du kunne forestille dig, der kunne gøres bedre eller anderledes til næste år? Nu er det ikke sådan, at det her er et arrangement, som der vil komme sådan ordentligt. Det er nogle penge, som er finansieret af LBR, og de sætter kun nye initiativer i gang, og som er nye og udviklende, sådan som når man har haft et arrangement. Men derfor kan vi stadigvæk godt udvikle på den virksomhedskontakt, som vi har i kommunen. Altså det, der har kørt to gange, det er den her sociale virksomhedspris, som har været uddelt, og den fortsætter. Så længe som vi, man på arbejdsmarkedsområdet og LBR synes, at det er en rigtig god idé. Arrangementet her har været rammen om prisuddelingen, kan man sige, i år. Den som sådan vil ikke komme igen. Men det kan jo godt være, at vi skal have fat i virksomheden på en anden måde. Det er det, jeg gerne vil have, og så vil jeg gerne have fokus på UNICEF. Jeg synes, UNICEF er en fantastisk organisation. Og det samme har jeg sagt, at her i efteråret, der donerer jeg de penge, jeg tjener ved at holde min foredrag, det donerer jeg til en organisation, der løber rundt over på Vestegnen og prøver at skaffe unge af mine gear i arbejde. I dag kan jeg så sige, at der satte de alle sammen nede foran mit hus, bænket i på en lang række, efter de havde været også med rockerne, eller hvad der var der for. Det får vi lige med fra det hus, vi står og kigger ud, efter så er det en fantastisk mand derude. Jeg små ikke bare, der gange, så siger jeg, nok for helvede, det er nok min gange på budgetten, så altså, der er kommet lidt ud i dag. Og det værste var, at det var muligt at skaffe en frokostpizza i hele Storkøbenhavn. Fordi vi sad der alle sammen, og det var bare at lave det. Og det var også rigtig skidt. Men ellers så er det selvfølgelig det med, at man tager et ansvar hele tiden. Og det gør vi også ikke i København, at man foretager sig alt, hvad vi gør. Blandt andet arbejder vi med et projekt i øjeblikket, hvor det, der er problemet for mange mennesker med ikke så mange midler, familier, som ikke har så mange midler, det er, at de mange har problemer med at give deres børn oplevelser. Det må være noget af det sværeste, ikke at kunne være i stand til at give ens børn oplevelser. Så vi arbejder i øjeblikket med faktisk en sponsor til at sponsere 1000 billetter til samtlige AGK-kampe næste år, som bliver billetter, som så bliver givet til familier, som har lidt svære kår.
og kan komme ud og få en kæmpe stor oplevelse at se Mikkel og Joachim ude i arenaen. Så det er klart, at det er noget, man skal tage alvorligt. Ud af det, så kan jeg sige, at vi har 6 praktikanter i København. Så det er ikke fordi, det er sgu ikke svært for praktikanter til at tage håndboldklub. Det vil jeg godt opføre. De kommer helt af sig selv hele tiden. Det er fedt. Ja, hvad skal jeg sige? Tak til jer. Tak for det. Kom godt hjem. Jeg håber på, at det har været noget, I kan bruge til noget. Vi er ikke færdige, fordi udfordringen er der stadigvæk. Så vi ser fremad. Tak for det. Denne uges udsendelse er sponsoreret af Tommys Auto i Aabenraa.